Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag spiller vi noget Peace Control igen, sammen med Sirius, som er lige her. Og lad os ellers bare komme i gang. Nu skal vi til at vende nogle våben, tror jeg. Ja. Skal vi ikke tage det her reload, eller reload, fordi det er jo sådan noget OG-lyd i os. Okay, du vil have havoc. Se hvad det bliver. Der står der 3 minutter. Nej, det spammer. Jeg fik den der rundt. Okay. What, du spammer? Sikkert. Nej. Ja, jeg mistede. Hvad laver den? Hvorfor kan den ikke? Ej, den er godt nok mærkelig. Kan du ikke være med at spamme? Du er bare så klam. Altså, du er så klam. Jeg har godt en move. Det spiller bra. Den er bra. Hvad? Okay, det var virkelig dumt. Jeg tror jeg er mistet mere liv, du gjorde der. What? Hvorfor kan jeg ikke bygge? Det var ikke godt for mig, det var. Altså, du er seriøst, du bliver ikke klaret med. Kom nu! Kom nu! Hvad laver den? Kom nu! Vi har begge to splashes. Kom nu! Nej, du lå. Ja. Hvad er det her for en shotgun? Hvad er det her for en shotgun? Den er så lort. Den er så lort, det er enig. Altså, hvor mange skud er der med? Jeg kan ikke godt med den her. Okay, så kan jeg faktisk godt forstå, hvorfor du har spammet. Hvis du havde den her. Kom nu! Okay. Jeg havde den der mærkelige shotgun. Nej, gå væk! Ja, ligesom. Yes! Jeg kan godt se, at du har en banane. Den har jeg ikke lyst til at lege med. Kom nu! Yes! Ja, men jeg har den dårligste shotgun. Hvad skal jeg gøre med den her shotgun? Ja,
I'm sorry, men jeg bliver nødt til at spille. Hvor nice shot det der. Nej. Hvad er det der for en shotgun? Nej, du har et liv. Okay, jeg er godt. Okay, du spammer jo også. Skal vi ikke sige, okay, så vi kan ikke tage noget, som ikke er spam, fordi det er ikke så sjovt, når det er spammer. Ja, vi tager Havoc. Ja, okay. Det er nok. Det er ikke engang løgn. Det er rigtig nok. Nu tager vi den her Havoc. Og by the way, I kan selvfølgelig også gå ind og se videoen fra Sirius' vinkel. Den er inde på Sirius' kanal. Og den hedder bare Sirius. Snabelag Sirius. Og hvad? Og stort S. Ja, det ved jeg egentlig ikke helt. Men det hedder bare snabelag Sirius, og så med 4 tal. Okay, jeg kan slet ikke gøre det. Nu skal jeg lige koncentrere mig. Hvorfor skader din så meget, hvis der er som min? Nej, du lov. Det kunne jeg ikke. What? Hvorfor kan jeg ikke bygge? Hvad skal du lave den? Fuck, jeg blokker det. Hvor? Spil! Nej, jeg har lånt computer. Jeg har ikke sivet penge. Altså, jeg har samme. What? Der stod jeg og dræbte dig, men samtidig med, at du vandt. Altså, det er, sådan, er det ikke sådan lidt kedeligt, fordi du bare står den der. Kom. What? Hvorfor bygger den ikke? Yes! Hvordan skader din så meget i forhold til min? Du har 7 penge. Okay. Hvorfor kan jeg ikke bygge? Jeg burde kunne tage væk for dig. Ikke dig, der skal kunne tage væk for mig. Ej, du ved. Kom nu. Hvad er det? Hvad? Du har så meget input. Hvordan skader min så lidt? Jeg skal lige roligt. Endelig godt.
ramt det der. What? Det var godt ramt det der. Altså, jeg ved det. Jeg ved det. Hvordan fanden fik de den der? Nej! Nej! Du er så fucking heldig at blive død. Hvordan skader du så meget? Altså, du skyder hinanden det samme sted. Hvor skyder du så mig henne? Du vil ikke skyde bare i hovedet, så vil det være 200. Hvordan bliver den større? Jeg slår det lige i hovedet. Jeg har åbenbart endnu syg. Eller også, enten kan jeg ikke se, eller også så altså det er sygt. Hvad er det? Hvis jeg slog rigtigt, så ramte jeg, så dræbte jeg dig der. Okay, det er meget tæt her til sidst. Wow, mit spil bumpede der. Det havde jeg ikke sige. Det er helt styr på. Okay, du var faktisk godt inde. Det vil jeg faktisk sige. What? Selvfølgelig blev det. Hvorfor? Hvordan skader de så meget? Altså, vi skyder hinanden. Mit skader så åbenbart kun før. What the? Hvorfor kan det den ikke? Det er også et ellers. Hvad? Hvorfor? Jeg kan ikke reset. Kom nu! Ej, det var spændende der. Ja. Jeg tænker, at det var alt for den her video. Vi spiller, hvis I like og subscriber, kan det være, at vi spiller noget mere sammen med Sirius næste gang. Ellers, så hej.